den her video! I den her video, der vlogger jeg hele min weekend igen, og så håber vi, den lidt længere end 4 minutter. Hvad fanden er det der for? Nå, rigtigt, ja. Ja, hun ser. Nu skal vi gøre os klar! Yay! Hej venner, vi skal lave en test. Vi har fået gjort os rigtig flotte, og nu skal vi afsted. Vi er til station. Og nu venter på vores bus kommer om 1 minut kommer vores bus. Bussen, og det er mega hyggeligt. Karoline, har du tjekket ind måske? Jeg kunne ikke på min app. Jeg har tjekket ind. Hun er så dygtig. Kom hos Josa her, birthday kid! Woo! Nu er vi hygger. I don't even know this nigga. I don't even know this. Hej YouTube! Så jeg kommer til at holde jeg vil sidde, så det regner. Så ingen de skal feste alene. Jeg vil røstpande, så det regner. Så jeg kommer til at tro, jeg er alene. Tingelingeling, tingelingeling. Bruger al min penge. Nu skal vi færdige med at faste, og så skal vi det til min YouTube-kanal, og I skal være med. Og nu skal vi til CLK og have mad. Det er Signe Dennis. Fuck you, fuck you, fuck you. Sig hej til min YouTube. Hej YouTube. Hej YouTube. Hej Signes YouTube. Hej, hej, hej. Husk at like og subscribe. Ja, jeg er kommet hjem nu. Det skal vi prøve. Hey venner, jeg er kommet hjem. Jeg har lavet min vandflaske. Kommer igen. Shit. Til i morgen. Ja. Og nu skal jeg sove. Godmorgen, min puttenutter. Jeg har sovet. Wow. Jeg har sovet fucking fantastisk. Og jeg har fucking meget energi i dag. Så jeg var klar til at give den gas igen. Jeg skal dog ikke til fest. Og det kan faktisk heller ikke overskue. Så det er super dejligt. Men jeg er alene hjemme nu. Fordi jeg håber på noget McDonald's. Jeg er på McDonald's. Og de andre piger er kommet. Oh shit, forkert ben. Nu er jeg på vej hjem, og så skal jeg åbne min Shein-pakke, for den har jeg lige hentet. Fucking krampe i armen. Den er fucking tung, den her. Jeg forstår ikke, hvad fanden det er der i den. Nu er de her tøser kommet. Yay! Og vi skal til at bestille noget vold Pokeballs. Yes. Vi kan se her. Queen er her. Vi skal have mad! Yay! Og jeg er så sulten. Oh my god, det er lækkert. Hej vloggen. Nu skal vi i Netto og hente Væksø. Yes. Og hen til Good to Go. Godmorgen, Væksø! Om der står mennesker. Fucking hallucinerer du eller sådan noget? Hvad? Væksø jord. Lugten. Mærkelig. Øvet. Der er ikke andet husagtigt. Nej. Sådan en fucking lille lorte til Good to Go pose. Og 5 pizza slice i. Og så 1 donut. Ej, hvor er det noget fucking lort. Netto i Væksø. Det kan ikke anbefales. Shut down.
pizza lidt der. Jamen, jeg vil godt have. De andre er gået hjem, og jeg tror, vi skal sove nu. Jeg er i hvert fald rigtig træt. Og de andre piger, de kan ikke blive hentet nu. Så jeg er nødt til at sove sammen med dem. Fuck, jeg tager det. Jeg har endelig fået de andre med til at gå i seng. Ja, Vilma, kom nu, Vilma. Er du klar til påskefrokost, Vilma? Undskyld. Vi vågnede. Godmorgen, sunshine. Vi har bestilt Volt igen. Så nu venter vi på vores middag kommer. Yay! Mille sover stadig. Og vi får gæster om 40 minutter. Godmorgen, Mille. Brother, Nu er alle de her puttenutter kommet. Alle puttenutterne er kommet. Yeah. Og vi hygger, og alle er glade. Ja, mærkelige mennesker. Pedro, sig hej. Yay. Vi holder sleepover. Er du klar til at sleep, Mille? Nej, Mille. Mille, er du klar til at sleep? Ja, og de mixer pandekager herude. Rasmus, er du bare klar til at have en kæmpe sleepover? Ej, du er så dum. Jeg hader dig så meget. Der er mange dejlige klumper i. brother, what's that? What's that, brother? Noah cooker. Ej, hvor er I søde, venner. Hvad sagde du lige? Om jeg skal dø? Nej! Jo, hvor du dø. Herinde er der også frisørsalon. Wow, ej, Suhan, du scorer så mange damer nu. Og her bliver der også flettet hår. Suhan! Yo, vi har haft Ja, vi har haft en hyggelig aften. Hold nu kæft. Hold kæft. Hey, Omar! Og nu skal vi alle sammen sove. Og Pedro, han har taget min plads. Chat. Pedro, han bliver sammen med Emma og så... Han har så mange damer. Du har ramt det. Vi endte ikke med at sove, og vi vil gerne sove nu. Og klokken er 20 minutter over 3. Og vi er ret. Og så er der en drink as hell. Stakkels slid, vi prøver bare at sove hernede. Han ligger her og sover. Vilma og Magne har brækket sig. Og Mikke. Hej Magne 1. Har du lige kastet hele din indvold ud? Fordi vi andre kan godt høre. Jeg sad bare... Ja, det kunne vi høre. Det var kun fordi, jeg skulle spytte. Jeg kastede op, men det ved jeg ikke, om vi kunne høre. Det kunne vi godt. Det kunne vi godt. Jeg tror, jeg er top til gamer, det tror jeg er Jeg vender jer tilbage, og jeg har egentlig bare været til træning og sovet i dag, og så har jeg lige skrevet en engelsk stil. Så ja. Men tak for en god weekend, og husk at like og subscribe. Og så glæder jeg mig til at se jer i næste video. Yeah!